Petersen. Så er der folk fremme. Det er Wilczek, og han får udlignet Kamil Wilczek. Og spørgsmålet er, om der er et frispark. De skal lige kigge den igennem, fordi Mathias Ross bliver nedlagt i opspillet og ligger og ømmer sig. Men Kamil Wilczek får bukseret bolden i mål til udebart 1-1. Aflevering ud til Darami. Darami skal have folk med. Falk kommer hasle. Kommer ind og afslutter selv. En god indhåndsredning af Rene Ankersen, samler op. Mulighed stadigvæk. Falk. Det er Darami. Har fortsat sit løb ind i stopboldfeltet. Og 2-1 til FC København. Ganske, ganske kort ind i anden halvleg. Halvandet minut ind i anden halvleg. Det er en god aflevering ud til Darami først, der kommer til at åbne det. Og så kommer OB til at løbe lidt efter det. Kommer ikke rigtig på plads dernede. Nej, der står Darami på det meste i det her angreb. Det er en fin dyb stikning fra Pep Hjel. Får skiftet over til Dix. Har rigtig godt drev med bolden, Dix. Jonas Vind med afslutning, og den lægger han. Helt fantastisk over i lang hjørne. Det er fantastisk sparket ind. Og Jonas Vind. Den klapper han altså ind. Med meget, meget stor pondus. Og scorer sit første mål i denne her sæson i Superligaen. Bag til sæk afslutning, men vi er blokeret. Darami kan levere noget. Ej, det er godt lavet. Spillet her, Victor Christiansen chipper den ind. Mulighed her. Kæmpe mulighed, Dix. Bring FC København foran med 2-0. Scoret også forleden i Champions League kvalifikationen. Og her scorer sit første Superliga-mål for FC København. Ja, det kan man ikke sige. Det fejler noget for FC Københavns side, eller Dix, som vi følger op på det, han slap med AGF at være målfarlig. Og vi har så balladen igen med nogle røgbomber. Jeg har ikke håbet, det kommer ned og forstyrrer spillet nede på banen. Ja, hjørnesparket. Det glimmer der, og så 1-0! Scoring! 1-0 til FC København. Fremragende. Hjørnespark også godt hættet ind. Og så har vi fået virkelig gang i det her derby. Ja, ja. Det er et rigtig, rigtig godt sparket hjørnespark. Og så er det en god placering af Jonas Vind, som jo ikke er kendt for at score på hovedet. Det er ikke sket så ofte i virkeligheden. Men det her, det er god timing til det rigtig fint af. Jonas Vind står selvfølgelig derinde. Det er rigtig godt igen. Jonas Vind kommer op. Og mulighed her. 2-1 til FC København. En standardsituation, Per. Igen et hjørnespark. Men vidunderligt sparket af Pep Biel igen. Jeg håber, vi får den flere gange, fordi det er et super godt sparket hjørnespark. Og så ser vi Brøndby-hold dernede i deres zone i det lille felt. Jeg synes ikke, de reagerer godt nok på den. Men det er fantastisk for FCK. Lad os komme ned til dig, Jon Pag. Du er så klar med Jacob Næstrup, assistent i FC København. Jakob Næstrup, vi laver tre indskiftninger, blandt andet to angriber, Wilczek og Højlund. Hvad er det et signal om? Jamen, det er jo et skridt. Ja! Går det til 3-2. Ingen har fat i angriberen. Og vi tager Christiansen og Jonas Vind, som faktisk står overfor, at vi skifter ud lige om lidt. De er bag den her scoring og bringer FC København foran endnu en gang. Ja, det er et godt gennembrud, Victor Christiansen. Vi har talt om det igennem kampen. Det her med, at han på venstre side kan skabe noget. Opsøge rummet. Der bliver lidt til Falk. Godt lavet af FC København. Det er godt angreb. Og Rasmus Falk er tæt på at gøre det til 4-2. Men den kommer her. Og det er Pep Biel. Der bringer FC København foran med 2. Han starter det selv. Pep Biel ud fra kanten. Brøndbys midtbane er ligesom blevet strukket. Der er plads at løbe i, der er plads at spille i. Og det er det, Pep Hjel gør. Fra sin højre kantposition trækker han ind i banen. Samarbejdet med Falk, der jo med det her gå på mod altid prøver på at bryde igennem. Lykkes med det næsten. Og så kommer Pep Hjel og sparker den afgørende ind. Kevin Dix afvises i første omgang. Darami kan ikke få
Bolden under kontrol i første omgang. Det er bedre her i anden omgang. Grønbæk hjælper til. Rami stadig på bolden. Rami har stået i lang hjørne. Det er et fantastisk mål af Mohamed Rami. Han gør bare, hvad der passer ham i øjeblikket. Tager den til sig og smækker den over det lange hjørne. Det kan godt være, der lige rykker 10 minutter mere på prisskiltet nu. Nej, hvor er han uhyggelig i øjeblikket. Nej, det er sindssygt. Fortæl mig lige en gang til den mand, han er 19 år. Hvor er det godt lavet, at der rammer i det her. Den måde, han bruger sin fysik på. Og den måde, han sparker den her bold ind på. Stage. Godt arbejde, Jens Stage. Plads ude hos Kevin Dix. Kevin Dix, god dribling af Dix. Hårdt indlæg. Og her Per Bjelmar stod dækker 2-0 til FC København. Et fremragende angreb. Og mål for 4 kamp i træk af spanieren. Og virkelig har fundet formen i FCK-trøjen. Og et mål i aller sidste sekund af den her første halvleg. Ja, der ser man, at når FC København de sætter tempo på, jamen, så har de så meget mere fart. De har så meget mere power. Efter Christiansen igen. Rullet her med til Per Bjæl, og så har de scoret FC København. Bare det et minut efter. 3-1 til gæsterne. Og Per Bjæl, han har været handlet en målkongen her på det seneste. Det var ikke lang tid, de fik lov til at føle, at der var lidt spænding om det AGF'erne. Nej, og det hele det kommer altså fra Victor Christiansen, der fuldstændig sætter Sebastian Hausner. Og med suverænt overblik laver han den her cutback tilbage til Pep Biel. Men hvordan kan man være så fri? Nej, men det forstår man ikke. Slet ikke med tanke på, at de har 3 midtstoppere. Ja, dårlig vending i Vinderslev. Stor mulighed. Vind. Jeg forsøger at lægge den, og så kommer der så en retur, som er nem for Pep Biel at sparke ind. Stor hovedstødsmulighed for et øjeblik siden. Her gør han det med sit 6. mål. Seneste 5 kampe. Til 1-0 til FC København. Ja, så kom forløsningen, kan man sige. Og det bliver bare en dårlig vending for Rasmus Vinderslev inde midt i det farlige område. Pep Biel stopper op. Finder vind her. Videre til Darami. Og så ind til Jonas Vind. Ikke offside, Jonas Vind. Og så 2-0. Fremragende angreb fra Pep Biel til Vind. Til Darami. Tilbage til Vind. Og god bedring til Dakim. Som er jo altså deres tidligere holdkammerat, spillet i Kolding, og som faldt om i går i kampen mod FA 2000. Ja, det er fint og solidt, at de lige hylder tidligere holdkammerat. Det bliver han glad for. Sikker. Og så lige på skudhold. Han tager også banken lige. Godt spark af Lukas Lerager, og så kan det da godt være, at man kan snakke om, hvad man kan bruge Rasmus Wald til på den der midtbane, men det der, det får i hvert fald den bekymring til at forstå med et øjeblik. Vanvittigt godt mål af Lukas Lerager, der er med i startopstillingen for første gang siden anden spillerunde. 1-0 til gæsterne. Ben falder ned, og så sætter han ellers en god bold til dybden, Lerager. Det er Pep Biel. Oj, hvor er det flot. Og de boldrer sig offensivt, FC København spiller det. Og Pep Biel virker ustoppelig. Og det samme kan man bare sige om FC København. Halvvejs i første halvleg og en meget komfortabel 2-0-føring allerede. Og en svær debut i cheftrænersædet for Peter Sørensen. Og der spiller William Orr Davidsen, venstre bak for Færøerne. Forlænget her, Sækker, eller hættet i mål af kaptajnen, så fik han også scoret i den her sæson for FC København, hvor det lige nu bare ser ud til at flasse, så det er det hele, der lykkes. Og 3-0 tidligt i anden halvleg, og det er det mål, som Peter Sørensen allerhelst ville have undgået, og det som FC København-lejeren håbede på, der ligesom kunne lukke den her kamp fuldstændig. Omkring Kamil Wilczek, hvordan skal FC København få plads til ham? Og det kan de ikke lige i øjeblikket. Der er ikke plads til Kamil Wilczek.
Vind får den fra Pep Biel, prøver at finde ham igen, og det er en gratis chance til Stage. Der er vel ikke offside. Der er vel ikke offside på Stage. Nej, nej. Den bliver bare vinket derude. Der er mål til FC København, og Stage gør det til 4-0. Ja, FC Københavns reserver og stormer også ind til, til linjedommeren op. Jamen, det er godt dommerarbejde, for han er der med det samme og siger, der ikke er offside. Stage, så Dix med. Godt lærer her, Jonas Vind videre til Bøving, og så er der 1-0 til FC København. Det er godt angreb af FC København. Bliver de en lille smule for passive, Randers, men i hvert fald så dumper folken ned for fødderne af Jan Bøving fra Jonas Vind, og 1-0 til gæsterne. Det er et super angreb af FC København. Mange stationer bevæger bolden fra side til side. Biel fandt ikke rigtig helt niveauet i første halvleg, men måske her i anden halvleg. Pep Biel, og det er tæt på, der kommer Jens der. 1-0, 2-0 undskyld til FC København. Og mål allerede efter 50 sekunder i anden halvleg. Jeg lover for, at Pep Biel fik løbet ind i feltet og rettet lidt op på nogle af de ting, som han ikke fik gjort så godt i første halvleg. Og det er jo en kæmpe, kæmpe spand koldt vand i hovedet på Randers. 2-0. Udmærket FC København får flyttet lidt rundt. Ret hurtigt den der, og en bold frem til Lerae og lægger den af. Vind Bøving. Bøving til Stage. Og 1-0 til FC København. Det er et fremragende mål, som begynder faktisk med det her diagonalspil helt nede på egen banehalvdel. Og så får de flyttet rundt og skabt lidt ubalance hos FC Nordsjælland. Det er Leas dybdeløb, der gør det. Det er det, der skaber det hele. Lagt bolden over mod fjerneste. Her er det Jonas Vind, der lægger den videre her til Dix. Stor mulighed, selvmål. Mads Dør Tygåsen, der kommer de over kanten her, og Dix indlæg bliver farligt. Og 2-0 til FC København. Lea er specielt, der er løbet dybt. Stage også. Kutsulava, og så Dix! Den der, den virkede. Den er jo altså også en af dem, som FC København har øvet over i det bagerste område. Tværs, og så kommer Dix løbende, og vi ved, at han er målfarlig. Her fik han scoret sit andet mål i Superligaen for FC København. Der er god fest på lægterne hernede til højre for os i solsiden, hvor det udsolgte. Her skal vi se, hvad det her bliver til. Det bliver til en scoring. Pep Biel løfter den i nettet her. 4-1 til FC København. Pep Biel er målscorers sjette mål i Superligaen i den her sæson. Virkelig kommet ind i en målscoringsform, stime. Også en fodboldæstetiker, der godt kan sætte pris på, på oplevelser. Ja, jeg tænker, hvis der har været en statue ude foran, han har, så har han med. Her kommer Pep Biel ind igen. Pep Biel ind til vind. Til højre benet, og så bliver det så en førstegangs scoring her for Isak Bergman. Johannesson kommet til fra Nordsjøbing, den 18-årige islænding, som kommer ind her. Og den løse bold, efter at Pep Biel havde forsøgt afslutningen, den betyder så, at det står 5-1. En rekordsejr er de på vej mod FC København her, hvor der mangler 10 minutter af opgøret. Lundvæk. Johannesson. Stage kommer over bagved. Det er en glimrende aflevering, og så gør han det igen. Jens Stage, så har han lavet mål i 7 af de seneste 9 kampe. Og det er en klassepasning fra Isak Johannesson. 1-0 til FC København, som har haft så svært ved at skabe store chancer mod Viborg. Ja, men det er rigtig godt spillet. Så også man skal nævne Pep Biel, der sender den første bold afsted til Johannesson. Og denne her helt unge spiller, altså, han kan altså nogle ting. Det her med at kigge op i fuld løb, og så smække den med den helt rigtige præcision ind til Stage. Kevin Dix. Godt ned
Mulighed her til Pep Biel med højbenet og udligner. Selvfølgelig skal det være Pep Biel, der gør det for FC København. En af sæsonens helt store spillere, ja, hvem i Superligaen. Pep Biel og udligner til 1. Og helt rigtigt set, at jeg står op, han selvfølgelig skal dagen og ligge. Det er der, han har leveret varen. Biel bryder den. Lægger den tidligt over til Jonas Vind. Jonas Vind med muligheden. Det er god træk af Jonas Vind. Øj, hvor er det smukt. Og så får han styr på den måltakke. FCK-angriberen. En super detalje af Jonas Vind. 2-1 og reducering. Og så får vi også fodboldkunst. Ikke sandt? Det... Ja, de er meget langt fra idealopstillingen. Forsvarsmæssigt er der tingene på plads, men ikke på resten af banen. Her er der mulighed til Stage. Jens Stage. Han lægger den bare ind. Og viser endnu en gang, at han er en fantastisk afslutter. Han behøver ikke være højrekant for at komme derop i feltet og få de chancer. Det kunne også lykkes på anden vis, og jeg tror, at de kan bruge det her til rigtig meget ude på FC Københavns trænerbænk, for det har ikke været sprudlet på nogen måde indtil videre. Det er vel reelt den første chance, men den sætter han bare ind Stage. Haraldsson videre til Dix, der også lige får den skubbet videre til Christiansen i fremstød, og det er godt indlæg! Så fik han scoret Haraldsson i sin første FC København start. Den anden år i islænding. Fuldender et super godt angreb. Og det er lige det, som han også har brug for at blive løftet, fordi du var inde på, han har ikke sat sit aftryk. Nu kan vi godt blive enige om, at han har sat sit aftryk. Det kan vi sagtens blive enige om. Det kan vi sagtens blive enige om. Det er et strålende mål, hvor han i øvrigt er, hvor han både er med som afslutter, og som er i opspillet til målet. Bring FCK meget tæt på 3 point her. Der kan han vel cementere det, som de allerede har bygget op. Vind mod Grydebust, og den er sat ind. Han fejler ikke noget som helst, den afslutning fra Jonas Vind. Hvis ikke han bliver udnævnt som kampen spiller, så er der nogen, der skal spille usandsynligt godt i den næste halve time. Han har været opgørets helt store oplevelse. Jeg er ikke sikker. Du kan se det hele? Nej. Lars Hårgaard? Nej, det ved jeg ikke helt. Okay. Sidste par minutter. Afslutning. Ja, den går ind! Det kan godt være, at den knækker lidt i luften. Lerager. Parken tænder af. Fuldstændig af. Men Jesper Hansen, den skal han nu reagere på. Ja, han tager chancen ud fra Lukas Lerager her. Hvor vi er gået ind i... første halvlejs tillidstid. Ja, farligste hold i Superligaen. Hvad angår hovedstød? Det er et glimrende forsøg fra Lerager. Apropos hovedstød, så bringer han FC København foran med 1-0. Stiger fremragende til værs. Spørgsmålet er, om Jakob Grinde skulle have gjort lidt mere ved den der. Se ud som om den hopper over hånden på målmanden. Det er hans tredje scoring i sæsonen i Superligaen. Scorede altså også imod AGF. Ja, måske en skudmulighed der til Uni, der banker den der en flat i nettet. Det her fantastiske unge talent, som de har opfundet FC København, banker den der ind i netmaskerne her efter en halv time spil, og altså 2-1 til FC København. Det er et fantastisk, fantastisk mål, han laver. Og det starter tidligt med, at han får den ude på siden og spiller 1-2 og får pludselig pladsen til at drive den frem. God kamp ovenikøbet i morgen. Vejle, FC Midtjylland. Igen, Rooney spiller ud til Ankersen. Klapper lidt foran, og så ligger den i netmaskerne. Bøving, der kan spacere den der op i nettaget. Det er virkelig hængt godt sammen hos FC København, må vi sige. Når de skruer op for tempoet, får gang i pasningerne, så stemmer temperaturen, altså en kold aften her i Aalborg, 3-1 til FC København. Og det er ligesom om OB'erne ikke tør at stemple op på Rooney, for de ved godt, at han har en masse tricks i fødderne. Og en rigtig fin spansk venstrefod her, Pep Biel.
som også har lavet et par mål i opstarten. Den slår sig på OB-muren og lidt heldig sejler den ind bagved Hans Christian Bernat. Og så får FCK gjort det eneste, der er bedre end at score i sin gode periode. De får nemlig scoret i en dårlig. Ja, det må man sige, de gjorde. Og det er stik mod spillets fortjeneste, altså OB det bedre hold, men du sidder også med fornemmelsen af, at FCK med de individuelle kvaliteter, de har, så kan de slå til på hvilket som helst tidspunkt. Nej, det var altså ikke gået i Ståle Solbakkens tid i FCK, at den midtstopper var gået med i overlap. Nej, så var Lassoen kommet ind. Her får han den i 1-2, ikke desto mindre. Vavro, det glemmer det indlæg af Vavro, og så står det 2-0 til FC København, og vi har en debutantscoring af Kuma Babacar. Og det er faktisk skabt af det her lidt aparte overlap af Dennis Vavro. Ja, det du kan se, når en forsvarsspiller lige pludselig går med. Så der er ingen, der ved, hvad de skal gøre. Det skaber forvirring, det skaber panik i modstanderens forsvarszone. Vi må formode, at Lukas Lund har styr på. Tjek på det. Det bliver Vavro. Ui! Sublime mål fra Dennis Vavro, som i den grad træder tilbage for FC København. Han er med igen. Bidrag med oplæg i premieren, og så det her utrolige frispark. 1-0 til FC København. Nej, det er helt vildt. Og et fremragende mål. Det er sindssygt godt sparket ind. Så er stadig Jens Dage med her. Nej, ikke offside. Så kan Biel komme afsted. Det kan så jo, han får den prikket foran. Mads Lauritsen netop godt ikke løber, offside. Godt løber Jørgensen. Her kommer Nikolaj Jørgensen. Ja. Sikkert sat ind med Nikolaj Jørgensen, og så vinder FC København i Viborg. Og så scorer han igen for FC København, Nikolaj Jørgensen. Vi skal langt tilbage. Helt tilbage til maj måned 2016 for at finde hans seneste mål. Dengang rakte det også til sejr. De to første kampe havde Randers hold, som ikke har scoret. De to første kampe. Hokkaido. Victor Christiansen er også kommet langt frem. Det er godt træk, og indlægget er sådan set også fint. Stage. Der er en hånd på. Rooney lægger den ind. Yeah. Og det er jo endnu bedre for FC København, at de får den her scoring. 16-årige Rooney Badaji, der samler op og scorer for anden gang i FC København trøjen. Og vi havde efterlyst det, at han er også meldt sig mere ind dag efter første par kampe. Finder Falk nu længere frem på banen, der sætter tempo. Babacar. Pabiel. Og det er smart! Det er flot mål. Og så er den spillet nærmest hele vejen. Peter Ankersen er manden, der skubber den det sidste stykke ind. Og det her mål. Armen altså. De spiller Randers Tønden og får parken til at rydde ud i jubelbrøl. Ja, det er mageløst. Ja, der er mange spillere med i mål, ikke? Masser af plads til Lea, der godt kan sparke for den her afstand. Fantastisk mål af Lukas Lerager, som har lavet nogle flotte langskudsmål i den her sæson. Mod Vejle, mod AGF, nu mod Randers. Det er fremragende bakke ind. Ja, det er samme opskrift, ikke? Cirka fra den distance, han rammer den helt rent, og den sejler over det lange hjørne. Sidste angreb, det trækker op til Olof, så er det en forfærdelig fejl af målmanden der. Det giver en mulighed til Babacar. Den bliver forhindret på en eller anden måde, så bliver den alligevel lidt ind i den maske. Der er en kæmpe fantasse af Midtjyllands keeper Elias Olofsson, og det giver FC København de tre point i opgøret her. Hvilket drama, hvilken afslutning. Og Babacar for anden gang i sæsonen kommer han ind og scorer for FC København, men det er ellevilde scener ved den anden ende af arenaen, men hvilken fejl. Vi har set så mange fejl af målmand i den her uge. Ja, det er helt ubeskriveligt. Det er jo helt vanvittigt.
Her Stage ind i strafbarfeltet og skråt tilbage. Baba, en afslutningsmulighed af Mu, og så Pep Biel med venstrebenet bliver blokeret. Dix, og så en hel afslutning, det er Mu. 1-0 til FC København, scorer sit første mål i sin første start for klubben. Hans anden kamp var blevet skiftet ind mod Randers i begyndelsen af marts, og nu 19 år. Kommet fra Hammarby. Målscorer 1-0. Det sejlede lidt. Egan går ud der, er til Dix. Godt indlæg igen. Og René, der stik fra boksen. Lolli væk, og så har vi scoring til FC København, og det er Mønsanden, et debutantmål af Victor Claesson. Det sker efter, at René laver en stor, stor fejl, og hvilken debut for den svenske landsholdsspiller. 1-0 til FCK. Og det lå jo lidt ligesom i luften, at skulle der komme en scoring i den her kamp, så var det FCK, der skulle stå for den. At det så skulle komme på baggrund af en kæmpe fejl af René. Dixindlæg, og det er Lea Erderfar, vinklet den der ind bagved David Osted. Indlægget kommer ganske hurtigt. Rasmus Falk spiller den lige ud, og Lukas Lea er forsat indersiden på det indlæg, som Kevin Dixon får smidt ind i feltet hos midtjyderne. Og selv efter to klasseredninger, så kan han altså ikke holde den her lidt lumske afslutning ud, Osted. Det er netop det, den er. Den er lidt lumsk, ikke skruer lidt og falder lidt mærkeligt ned, men altså, det handler om at tro på det. Haraldsson med frisparket, men ikke videre der. Haraldsson kan lave Nicolai Larsen. Haraldsson! Ja. FC København får håbet tilbage. Haraldsson reducerer kort før slutfløjt. Flot scoret, men hvad laver Nicolai Larsen? Og så lever det. Dufter af point igen for dem her. Var det den livline, som de har behov for? Han styrer butikken lige nu. Det er Rasmus Falk. Masser af plads har han. Ikke nogen, der støder på ham. Ja, det er godt indlæg, det der over mod Claesson. Claesson kan komme tilbage og få viklet den der til en afslutning, og den ligger op. Og så ind i målen er der nu. Det er Pep Biel, som putter den ind for FC København. Du var inde på det. Det er simpelthen Rasmus Falk, der styrer løgene hos FC København. Han får det ikke dæmpet. Brøndby er det et problem for Niels Frederiksen og company. Claesson tøver, har alligevel overblikket, serveret for Pep Biel og 1-0 til FC København. Det er hans 9. mål i sæsonen. Men det første studie må være falsk aflevering. Han har masser af tid på bolden. Alt for lang tid, alt for meget plads. Mukayo, det er smart spillet af Nicolai Jørgensen, og det er en god mulighed det her til FC København. Afslutning lige krydset. Pep Biel bliver matchvinder for FC København, man of the match. Har vi her, det kan der ikke være tvivl om. Det er kunstmark, og den sidder lige præcis, hvor den skal. 2-0 til løverne, og dermed så tror jeg, det er game over. Uanset hvad de smider ind på bænken, så ændrer de ikke det her. Brøndby 2-0 her. Det er et vidunderligt mål. Ja, men det er et fantastisk mål. Og det er også, du fornemmer allerede det øjeblik, han lægger den lidt ud, så man ved, han skal afslutte med sit venstre ben. Så kan han krølle den op i enten det ene eller det andet hjørne. Pepiel, og det er en super afslutning. 1-0 til FC København. Spanieren, som lægger den her med venstre inderside op i det korte hjørne, det er altså en first-timer. Det er rigtig godt kontrolleret af Pep Biel, som laver sit 11. sæsonmål. Det er jo en sindssygt flot afslutning. Altså, den falder lidt tilfældigt ned for ham, og med det samme med venstre inderside, så får han givet præcision, han får givet den kraft, og ingen chance for Mads Hermansen. Holder balancen ind til Pep Biel, får den med sig, men en solid takling. Felix, som går ud over Pep Biel. Måske Claesson en mulighed. Claesson stikker den til siden. Her er der en scoring. Isak Johannesson kommer løbende. Den bliver lagt til siden. Og syngende brøl herinde.
glimrende ind til Haraldsson. Haraldsson godt af ham over til Ankersen. Ankersen lægger den af her til, er det mere for omstændig måske. Ankersen, og så en, der kommer ikke noget flag på Johansson, så han dobbelt målscorer, Isak Johansson. Jeg ved ikke, om det blev, jeg var lige ved at tro, det blev lidt for omstændigt, men så får de alligevel bolden ud til Ankersen. Og jeg ved ikke, om det var en afslutning eller en, det var en aflevering, men det er også lige meget for over ved Bærse Stolpe. Der kom endnu en gang islandske 19-årige Isak Johansson. Ja, tager et dybdeløb. En fremragende bold fra Falk til Haraldsson. God scoring fra den lille indlæstilling, der bare lægger den op i krogen. Det er et fantastisk bold, han får. Haraldsson med lige så fantastisk afslutning. Og 1-0 til FCK. Ja, og han har selv været med at bygge op. Det er et enestående mål, ikke mindst fordi det er hans store fortjeneste. Det her med, at han har været nede i banen, han har arbejdet, og lige pludselig befinder han sig fremme på den forreste linje, hvor han har taget det her dybe løb, som vi efterlyste lidt i første halvleg. Det er perfekt spillet ind til ham. Det er godt taget med. Bøving i feltet. Afslutte det måske her for Bøving. Ikke rigtig kommet ind og sparket. Det kan Babacar i stedet for. Han gør det til 2-0. Cementerer den FCK-sejr. Og vild, vild jubel selvfølgelig hos spillerne. Altså også hos fans. Og nede i det taktiske felt. De ved godt, hvad det her mål det betyder for FC København. Det er lige med. Det er lige med 99,9% sikkerhed af dansk mester. Kæmpe jubel i Randers hos FCK'erne. Men det er altså et mål, der sikrer det danske mesterskab. Det er der altså næsten 100% sikkerhed for. Johannesen til Haraldsson. Johannesen går selv med. Derude ligger Lerager. Haraldsson, og så gør han det igen. 1-0 til FC København, og han fortsætter. Hakan Arna Haraldsson. Det han bedrev i Randers i sidste spillerunde, det er ham selv, der er med til at starte det, og løber i dybden og lægger den stille og roligt ind forbi Jakob Rinne. Jamen, det er virkelig klasse, og det gør så enkelt, men også så hurtigt og eksplosivt. Det er virkelig, virkelig stærkt, og det er, som vi kender ham allerede. Ankersen med tid og plads. Derovre er det en klasse afslutning af Lukas Lerager. Ja, ja, hvis man ikke kan med panden, så må man jo vælge noget andet. Hvor er det en dejlig flugter med højre inderside af Lukas Lerager. 2-0 til FC København. Og en scoring, der er et mesterskab værdig. Ja, altså, det er jo et drømmemål. Altså, den måde, den bliver sparket på. Den er jo følt, Per. Det er virkelig, det er jo det følte indersidespark, ikke? Men der er ramachan i det, der er fart i det. Og det kunne jeg så gentage et par gange. Det er Pep Biel, der er fri, og indenredning af René, og så er det Isak Dorman Johannesson, der følger op og scorer til 3-0 til FC København. Og igen starter det med små, fine, kvikke kombinationer inden centralt imellem Haraldsson og Klassen. Pep Biel får så sparket, og Johannesson på returen. Ja, altså det er jo et totalt klassemål, det her. Korte pasninger, aflæg, førstegangsafleveringer, som bare splitter det her OB-forsvar ad.